Johann Friedrich Struensee var en tysk læge og politiker. Struensee fulgte den danske konge rundt på hans London-tur som hans læge. Hans måde at berolige den syge Christian den 7. blev bemærket af magthaverne. I 1769 blev han placeret som kongens oplæser og derefter hans læge. Hans magt voksede hurtigt på grund af hans voksende dominans over for kongen. Struensee havde meget held med at forbedre kongens sindssygdom. Han udviklede et hemmeligt forhold til dronning Caroline Mathilde. I 1770 blev han dronningens elsker. I 1771 fik dronningen en datter, som skabte stor folkelig foragt, da de var sikre på, at det var Struensee, der var far til barnet. Hans store indflydelse på kongen og hans forhold til dronningen var med til at give ham stor politisk magt. I løbet af et år fyrede han de gamle konseilministre og erstattede dem med kabinetsstyre. Han udnævnte sig selv til greve og gehejmekabinetsminister. Han sørgede for at mindske godsejernes magt og at offentlige ansættelser udelukkende skulle ske efter personens kvalifikationer. Hans forhold til dronningen og hans omfattende forandringer i samfundet gjorde ham upopulær blandt adelige og militante folk. Efter et maskebal på Hofteatret den 17.1.1772 blev Struensee og hans ven Enevold Brandt anholdt. I spidsen af denne aktion stod enkedronningen Juliane Marie, Frederik V's anden hustru, og hendes søn, arveprins Frederik. De havde fået den sindsforstyrrede Christian den 7. til at skrive under på en arrestordre. Hans anklager lød på magtmisbrug og hans forhold til dronningen. Nogle af anklagerne var også på, at han flere gange havde tæsket kongen. De blev begge kendt skyldige. Tusinder af mennesker strømmede til Østerfælled den 28. april 1772 for at se henrettelsen. Først fik de hugget højre hånd af, og bagefter kunne bødlen triumferende holde deres afhuggede hoveder op foran folkemængden. Caroline Mathilde. Caroline Mathilde blev født den 22. juli 1751 og døde den 10. maj 1775 og var dronning af Danmark og Norge fra 1766 til 1772. Hun var datter af Frederik Ludvig, prins af Wales og søster til George den 3. af Storbritannien. I 1766 blev hun gift med sin fætter, kong Christian den 7. i Danmark og Norge. Caroline Mathildes ægteskab og tid som dronning blev præget af hendes mands voksende sindssygdom. I 1770 indledte hun en affære med kongens livlæge Johann Friedrich Struensee, som siden havde vundet kongens tillid og nærmest styrede landet gennem den forstyrrede konge. Caroline Mathilde fik 2 børn. Den første, Frederik den 6., som formentlig var hende og kong Christians, og senere Louise Augusta, som menes at være resultatet af hendes affære med Struensee. Ved kuppet mod Struensee i 1772 blev de begge arresteret. Caroline Mathildes ægteskab med Christian den 7. blev ophævet, og Caroline Mathilde blev forvist fra Danmark. Hun tilbragte sine sidste år i byen Celle i Tyskland.